Det kan godt være, at jeg hopper ned igen og sådan noget. Kan I høre, hvad jeg siger? Det var da dejligt. Som sagt, så er jeg Henriette. Jeg er fra 9000 af, og jeg vil da frygtelig gerne lige vise jer mit liv på 20 sekunder. Så lad os starte. Go! Det der, det er mig. 5 år gammel. Det der, det er mig. Knap 30. Samme drøm. Jeg vil gerne være kunstner. Skide godt. Jeg gør det samme som Torben. Jeg bruger ufattelig mange år på at sætte på scenen og skolen og på 13. 8 år for mit vedkommende. Dernede finder jeg ud af, at det får jeg så afslag på, så må jeg jo gøre noget andet. Skide godt, jeg skal finde mit kunstneriske udtryk og det, som jeg nogle gange kan. Når man så står og erkender, at man er selvstændig kunstner, så er der 3 gengangende spørgsmål, der hedder, hvad fanden? Hvad er jeg? Hvad vil jeg? Og hvad kan jeg? Det er sådan ret interessant. Altså, jeg fandt ud af, at jeg kunne alle mulige fede ting. Så er der nogle ting, jeg var enormt dårlig til. Og så finder man jo sin vej i det. Jeg tænkte, at det der fysiske univers, hvor performance indgår i det. Det vil sige sådan noget, hvor der ikke rigtig er noget skelt mellem liv og kunst, men hvor man kan få lov til at bruge sin krop og sit udtryk og bruge fusionen med musik og fede billeder og kunst og kultur. Alle mulige fede ting, man kan blande det sammen. Det synes jeg var, det var da kampskønt. Så det var ligesom det, som jeg fandt ud af i gang. Så på et tidspunkt så kommer der jo til det. Jeg har også arbejdet rigtig mange år i den her by, hvor man så ligesom har nået til en erkendelse, der hedder, jamen, vil du gerne blive boende i et dobbeltlag med lige, så skal du sørge for, at du ikke skabe din egen arbejdsplads. Så fungerer det bare. Nå, jamen jeg gider ikke at flytte, jeg bor per definition i en kulturby. Så skal der fame også, der skal være plads til mig. Er der ikke det, jamen så må jeg jo selv skabe det. Nu har jeg arbejdet rigtig meget som underviser og alle mulige andre ting inden for det her fag, også ligesom Torben været bredt omkring for at finde ud af, hvad fanden jeg kan. Og der har arbejdet rigtig meget råstof og rigtig meget super lækker potentiale i den her by, når det kommer til det kreative. Teater, forum. De er pisse dygtige, de her mennesker. Der ligger også bare en realitet bag. Sådan er det bare. Torben sagde det selv. Jeg så 8 afslag. Lars Svendsen. Garth. Mange af dem. Også. Sådan er det bare. Og realiteten er, at vi har 96,4% af søger ind på de teaterskoler, der får et afslag. Det betyder ikke, at de er pisse dårlige. Det betyder bare, at når de tog 500 af dem. Der er ikke så mange muligheder i Aalborg. Beklager. Det er der bare ikke. Man er pisse god til at udklække talentet af og finde det. Man er super god til det. Man er kamp god til at bruge det etableret også, men man er ikke særlig god til, når man nu har postet penge i læring på det der talent, så når man kommer op på det der punkt, og nu er det fandme fedt, jeg har ikke nogen papir. Så skal vi ind og bruge det væk slag. Vi skal ind og bruge det til noget, gøre noget andet. Det betyder også, at undergrunden lige pludselig får noget at sende nogle folk hen til. Det er pisse ærgerligt, at det er Aarhus eller København, når der ligger så mange fede mennesker i den her by. Det var super ærgerligt, synes jeg. Så vi skal have vores egen virksomhed. Vi starter med en kamp god idé, så er det, vi skal handle, og vi skal gøre alle mulige ting. Ja, og så skal vi jo forhåbentlig på et eller andet tidspunkt få den her kæmpe fede virkelighed til at gå i opfyldelse. Ja, noget der har lidt med drøm at gøre. Det som vi i Bjarke 9000 rigtig gerne vil, det er at, som sagt, vi har en fin kultur. Det er skønt. Vi har en undergrund. Det er endnu federe. Vi skal gerne have de der to ting til at spille sammen. Vi skal gerne have, så undergrundskunstneren kan komme op og sammen med ham, der har papirerne. For det er ikke tilfældet i dag. Du kan ikke gå ind til mig og sige, hej til Anna Nordkraft, jeg vil pisse gerne spille her. Sådan hænger landet bare ikke sammen. Vi skal have en fusion, vi skal have noget dynamik. Det vi så godt kunne tænke os at gøre, det jeg godt kunne tænke mig at gøre, det er selvfølgelig fundraise med penge. Sådan er det jo altid, hvis du bruger penge. Og så tage en tur til New York med en hot performance. Folk. Det skal være nogen, som både er opsøgende, nogen er udøvende og nogen er etableret kunstner, for at kan starte en fusion lige nøjagtigt der. Det kræver så også, når man har kunstnerisk samarbejde på tværs, at der også sker en fusion imellem det, der hedder kulturlivet og det, der hedder erhvervslivet. Kommuner er en ting, de er federe med på banen. Men vi må også erkende, at erhvervslivet har nogle rigtig fede ting at kunne tage fra os, men også at give os. Vi bliver nødt til at gå ind og fusionere sammen. Det, som vi sådan på sigt tænker, det er, at vi skal have så fedt stort hus, hvor man kan fusionere det her kunstnere dernede i. Man skal have billedkunstnere, der kommer ind og laver sine ting. Man skal have den der designer lys og teknologi og alle mulige ting skal fusioneres i samme hus. Så man ligesom kan gå ind og trække fra hinanden og lave nogle forestillinger, nogle shows, noget event, noget performance. I et stort knaldrende lækkert. Mwah. Når vi så er ude, så er klar, så er vi jo tilegnet os nogle kompetencer inden for det der med at sætte virksomheder op og alle mulige fede ting. Det bliver jo spurgt hver gang vi går til møde, hvorfor vil I have et hus? I er jo sådan nogle kunstnere. I kan da bare gå ud og performe, det kan da ikke være så svært at underholde. Ej, det er lidt svært at putte 50 af Lars' cirkusartister plus 20 af mine dansere og noget, der fusionerer med billedkunst. Det er min lejlighed på 60 kvadratmeter. Det kan ikke lade sig gøre. Sådan er det. Virksomhedsliv og forretningsliv er vi ikke særlig gode til at det der sprog at snakke om, så vi ser det på et rart sprog sted, for vi har styrmænd, performancekunstnere, eventkunstnere og sådan en international led. Det fusionerer vi sådan noget og siger, at vi vil gerne have
et taskforce og et performance team. Og alt det, det skulle vi gerne kunne gå hen og eksponere på et tidspunkt. Det vil sige, at den enkelte kunstner skal eksponeres. Vi vil gerne have, at Aalborg som kulturby selvfølgelig bliver eksponeret. Og der er også de nordiske virksomheder. De ting hænger også unægteligt sammen. Ja, hvad er det så performance kan? I forhold til, at man siger, det er her i Aalborg. Hvis vi laver et eller andet kæft der, så kan vi lige sende det til New York eller hvad. Ja, det kan man godt, fordi performance, det kan, det er, at det skabes ud fra en form. Det skabes ud fra et billede, eller musik, eller et eller andet andet. Det skabes ikke ud fra en decideret handling eller lyrik, der er på dansk. Det vil sige, at man kan ikke gå ind og fusionere og lave det internationalt. Det er, ja, som sagt, fysik, krop, lækre ting, som man kan blande sammen med den samme kunde. Performance er mit store, dejlige barn, for jeg synes, det er fantastisk at lave ting, hvor man ikke er afhængig af Holberg eller andet knald, som man lige kan arbejde udefra. Så går vi til det, der er vores dynamiske virkelighed, og det er, at vi startede med den her store, fede idé i Værken 9000, og tænkte, kæft, det er godt gået. Så sætter vi os ned på nogle iværksætterkurser og lærer rigtig meget om økonomi, og tænker, vi ikke forstår noget som helst om. Der er en masse overvejelser i det, og kunstner og erhvervsliv, fif og søren, det er to forskellige sprog, det er vi ikke så gode til. Og lige nu det er det der, hvor vi sparer med rigtig mange folk. Det er både kommunefolk, erhvervsliv og private fonder og alt muligt andet, fordi vi vil bare frygtelig gerne lave noget. Det er vores drøm, det her. I fremtiden, der er vi tre individuelle kunstnere. Det er Lars Svendsen, det er Michelle Olme, og det er mig selv, Henrik Riese, der på nogen måde overhovedet ikke har lyst til at gå på kompromis med det, vi synes er fedt at lave. Det er vores drøm, ja, men drøm om det er hjerte, ja, det er fuldstændig ret i et tunnel. Hjerte skal der være, ellers skal vi ikke lave det, vi gør. Den dag, hvor jeg får lov til at lave lige nøjagtigt det, jeg synes er fedt, nemlig noget med performance, hvor de der kække cirkusartister er med ind over, og jeg ved, Vibeke Falkens musik bliver brugt, samtidig med, at man gør det i en dynamisk form af arkitektur, så er det da fuldstændig fantastisk, den dag, der er min drøm blevet til at blive nu. Værk 9000, internationalt teater.